Hansen fra Socialdemokraterne. Værsgo. Ja, jeg vil gerne starte med at sige tusind tak for invitationen. Det er skønt, at nye også får chancen for at deltage i disse paneldebatter. Jeg stiller som sagt op for første gang. Mit navn er Bo Hansen, og jeg er folkeskolelærer på Sundhøjskolen på Tåsing. Svendborg Kommune har et stærkt uddannelsesmiljø. Det skal vi værne om, og det skal vi investere i. På folkeskoleområdet vil vi inden for de næste 4 år bygge og renovere Nordre Skole, samt påbegyndende arbejde på en ny skole på Tue. Endvidere vil vi sikre, at lokaler og IT-udstyr er tidssvarende. Socialdemokraterne vil tilbyde et uddannelsespas til unge under uddannelse. Passet skal give de unge flere muligheder for f.eks. at deltage i idrætsarrangementer, kulturoplevelser og billig offentlig transport. Socialdemokraterne vil arbejde for, at kommunens lokale haller renoveres og vedligeholdes. Socialdemokraterne vil arbejde for bevarelse og udbyggelse af akutfunktionen på Svendborg Sygehus. Da regeringen fremlagde deres sundhedspakke den 9. oktober, var Svendborg Sygehus ikke med som akutsygehus. Sygehuset er kommunens næststørste arbejdsplads. Den har vi ikke råd til at miste. De borgerlige partier arbejder lokalt muligvis også for en bevarelse. Men det gør deres venner på Christiansborg ikke. Hvis man stemmer på Socialdemokraterne, kan man stole på, at vi arbejder for en akutfunktion på Svendborg Sygehus. Det gælder både lokalt, regionalt og nationalt. Tak.